lykønske netop jer fra Volleyklubben Vestsjælland med, at I er blevet kåret til årets idrætsforening. Jeg ved nemlig fra min daglige gang her i Slagelse, hvor jeg arbejder, hvor stor betydning det har netop for det her område at blive set og ikke mindst anerkendt. Fritidstilbudene, uddannelsesinstitutionerne og arbejdspladserne skal være attraktive og innovative i deres udvikling, både for de lokale, men i allerhøjeste grad også for at tiltrække nye mennesker til denne del af Vestsjælland. Og med denne her hæder, der er I, VK Vestsjælland, endnu mere synlige, og I er nu med til at sætte Slagelse, Korsør og Skælskør på den nationale dagsorden. Prisen Årets Idrætsforening er indstiftet, fordi den giver os i Danmarks Idrætsforbund mulighed for at anerkende det arbejde, der bliver udført i foreningslivet. Vi hører så tit, at de frivillige kræfter finder stor glæde ved deres arbejde, men vi hører så også, at de godt kunne tænke sig en lille smule anerkendelse for netop det arbejde. Og denne her pris skal opfattes som en kæmpe stor anerkendelse. For at komme i betragtning som Årets Idrætsforening, så skal foreningen understøtte hovedpunkterne i Danmarks Idrætsforbunds politiske program, som blev vedtaget i 2011. Og i det politiske program, der skal man forsøge at skabe medlemsvækst, få flere medlemmer, man skal have et mangfoldigt idrætsbillede, man skal styrke frivilligheden, og man skal være med til at tage et samfundsmæssigt ansvar. Netop disse 4 punkter kendetegner Volleyklubben Vestsjællands arbejde, og derfor pegede vi i DIFs bestyrelse i sidste ende på jer som vinder af prisen. Som eksempel på nogle af de tiltag, I har lavet, og som har gjort jer til vinder af prisen, der kan jeg nævne, at I har haft en meget stor medlemsfremgang. Fra 2009 til 2012, der har I haft en medlemsfremgang på 159 medlemmer. Og det er medlemmer, vel at mærke, i alderen mellem 0 og 18 år. Det kan godt være, at det ikke sådan lige lyder af særlig meget, når jeg siger det, men i en idrætsforening her i 2012, der er det faktisk temmelig meget, fordi samfundstendensen viser nemlig, at de fleste foreninger mister netop medlemmer lige præcis i den her aldersgruppe mellem 0 og 18 år. Desuden har I i flere år arbejdet målrettet med integration, og er derfor også blevet udnævnt til en Ghetto Sportklub. Og så har I for nylig etableret bedstevolley for de plus 60-årige, og I har etableret handicapvolley. Så I har en enorm bred vifte af tilbud, og I er en meget, meget favnende idrætsforening. Jeg håber, at prisen og den fortjente omtale, som I nu får, vil virke som en inspiration for DIFs 11.000 andre idrætsforeninger. Jeres ihærdige indsats har betydet meget for mange borgere i lokalsamfundet, og jeg er dybt imponeret over, hvordan I samtidig er i stand til at løfte et vigtigt samfundsmæssigt ansvar ved især at arbejde for at lukke idrættens verden op for personer og grupper, der traditionelt ikke er så idrætsaktive. Jeg håber som sagt, at jeres arbejde kan inspirere andre foreninger, men jeg håber også, at prisen som Årets Idrætsforening kan inspirere jer til at fortsætte det gode og vigtige arbejde, som I allerede er i gang med. Med prisen følger 100.000 kroner, det er blevet sagt før. De skal, som der står i præmisserne for prisen, bruges på et særligt nyt initiativ i foreningen. Jeg ved, at I har en målsætning om at kunne præsentere et helt nyt tiltag hver eneste år. Så jeg ser med spænding frem til at opleve, hvilket initiativ de 100.000 kroner skal bruges til. Og så endnu en gang rigtig hjerteligt tillykke med prisen, og alle frivillige og alle idrætsudøvere, I må rigtig gerne klare jer selv, for det er